Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Kasper Lorentzen, 28 år. Altså, jeg har altid haft lyst til at være kreativ, og så har det været på forskellige måder, men lige pludselig har sådan noget som arkitektur og anderledes bygninger og så videre langsomt snedet sig ind under huden på mig og gjort noget interessant for mig. Der er en masse arkitekt, ikke hjemmesider, hvad kalder man profiler, som sætter en masse op med specielt både bygninger og huse, men som jeg sagde, det er jo mest sådan lejlighedskomplekser og huse, der tiltaler mig. Altså, det er der, jeg i hvert fald bliver drejet mest hen imod. Jeg har selv prøvet at bo inde på Havneholmen, hvor at lejlighederne alle sammen er forskellige. Ikke? Og det synes jeg er fedt, at du bor ikke en, som nogle af de andre bor i. Så du har ligesom din egen, og det er også det, der tiltaler mig ved huse. Altså anderledes type huse, end dem, du ser herhjemme stort set. Ikke? Hvor det også er, at hvis man selv kan have sin indflydelse på det, og få det til at være som man selv ønsker det, at bo, som man har det allerbedst med. Fodboldmæssigt har han jo sindssygt mange gode kvaliteter, men ude på banen er han også en guttermand, som helst vil tilfredsstille så mange andre end ham selv. Så længe at vi andre er glade, så er han også glad for ham. Det er en stor kvalitet fra hans side af. Jeg ved ikke, om det er det værste, men han brokker sig jo en gang imellem. For eksempel fik vi et nyt træningsprogram, og så skulle han tage et screenshot. Det var lidt for meget for langt, ikke? Så han kan godt brokke sig lidt en gang imellem. Lidt en diva måske? Meget diva. Så siger vi Ida Sneakers. Det er nogle gode minder. Ja, men det er også det, der vil sige, at det er fedt, når man bor i til valg. Altså, det giver en eller anden stemning, og så er man, som jeg siger, det er anderledes, og det er meget altså store vinduepartier, der kommer meget lys ind. Men er du sådan en, som er god til at tænke ud af boksen på den måde der? Jamen det er jo det, jeg tror lidt, jeg er. Det er jo lidt svært, når man igen ikke har kunne få sine idéer ud, og ikke har kunne se, om folk kan lide det. Men det tror jeg er, og det er det, jeg kan godt lide at få idéer, der er anderledes og kreativt. Som skiller sig lidt ud og sådan nogle ting. Så det ved jeg ikke, om jeg kan rose mig selv, men jeg har jo en masse idéer til det, men at få det ud, det er jo der, hvor at, noget uddannelse skal hjælpe mig, fordi jeg ikke rigtig ved, hvordan jeg får det ud. Jeg har lige lavet min datters værelse, og det var igen sådan lidt inspiration fra andre steder. Hvor der var nogle ting, jeg så på nettet, jeg synes, der var pæne, og det er sådan noget, vi snakker som seng og sådan noget, hvor det ikke bare er en almindelig seng, der bare står der, men for at det så skulle passe til hendes værelse, blev jeg selvfølgelig nødt til at gøre det lidt på min egen måde, men stadig fra noget inspiration, jeg har set. Men det var faktisk meget rart at få nogle af de idéer ud, også i og med, at det er gavnligt for min datter, og hun synes, det er fedt. Det, man ikke rigtig ved, det er, at man skulle måske give ham en mikrofon under træning, fordi han smalltalker helt vildt. Mig og vores kære ven Hebo, vi griner meget af det under træning, fordi vi kan ikke holde masken, når han snakker så meget. Det er til medspillere, det er til sig selv, når han laver noget godt, når han laver noget dårligt, eller når medspilleren laver noget dårligt og skidt. Så han smalltalker helt vildt. Så er Joshua Johnson, der kommer fint ned bagom Silkeborg forsvar. Godt indlæg, og ja, så er Kasper Lorentzen tilbage i målskuerens rolle. Ja. Det har jo både gået for langsomt, og så alligevel også gået hurtigt. Fordi hvis det stod til mig, jamen, så fra sæsonstart ville jeg gerne have været klar. Og en del af det hele. Og forståeligt nok blev det ikke det. Fordi jeg skal jo lige ind i det igen. Og så alligevel er det også gået stærkt, fordi at, jeg tror, jeg fik et indhop, og så var det fra start efterfølgende, hvor at det så blevet til flere minutter. Så det har jo gået hurtigt, og det har jo også gået godt i og med, at jeg tror, jeg har været med i 6 kampe, og vi har vundet 4 og 1 uafgjort, ikke? Og så et nederlag. Så på den måde bliver det jo mere og mere positivt, når det er, at man får hentet en masse point. Og derinde er der mål! Det er Kasper Lorentzen, der scorer for anden gang i træk, og det er på glimrende forarbejde
Joshua John. Af Kasper Lorentzen med venstrebenet stille, roligt, kontrolleret. Ser vi den her, hvor er det godt sat ind, det der. Jeg ved, at når man kommer tilbage, så det vil gå op og ned, som det selvfølgelig stadig gør i det fodboldverden, men det vil man skal acceptere nogle gange, at man ikke lige er, hvor man har været altid. Hvor god er du til at acceptere det? Ikke så god. Og det er det, jeg prøver at sige til mig selv. Specielt også i vores seneste kamp i Randers, hvor jeg kan mærke, at jeg både af de fem kampe, jeg har startet inden nu, var det begyndt at være mere slidt, hvis man kan sige det sådan. Og jeg har også været ude halvanden år, jeg skal vende mig til det igen. Den er stensikker, så vil han være en arkitekt. Han kan godt lide at være kreativ og har mange kreative idéer. Det kan man også se på banen, men også uden på banen. Han har faktisk kidnappet en af mine fodboldstøvler, så begyndte han at male tern på den og mønstre på den. Fordi det synes han kunne være lidt sjovt, så jeg har et par støvler dernede, som er lidt feminine, fordi han har haft gang i dem. Hvad siger du til dem, Mæsie? Han tør ikke sige noget. Ej, det er meget sjovt jo. Man kan se, at der er brugt meget tid på det. Men det er da ærgerligt, at det ikke er en sort eller en hvid støvle, ja, er lavet på. Så man kunne sige det bedre, ja. Det er jo lidt det. Men er der sådan noget perspektiv i det der, tænker jeg? Ja, helt sikkert. Det er jo... Ja, men det er det der med, at så skal man finde ud af, hvordan tingene holder, og hvad du skal bruge for, at det holder. Jeg prøver jo altid, og det er ikke fordi, jeg vil være en pæn fodboldspiller, men det er den måde, jeg er blevet opdraget på. Og det er, at det må godt være flow i et spil, eller man må godt se godt ud. Helst vinde, klart, men det må godt være med godt flow i, når man spiller. Og det må godt være igen lidt, ligesom jeg også snakker om med arkitekt, det må godt være lidt anderledes. Man må godt være på en anden måde, man må godt se spillet på en anden måde, end nogen gør. Og det er der, hvor jeg også tænker lidt igen. Det er det med hovedet at være kreativ. Det er også det, jeg gerne vil være på banen. Hvor meget synes du får ligesom mulighed for at være det i den måde, som man gerne vil spille op i FC Nordsjælland? Ja, det synes jeg får meget mulighed for. Det er nok det bedste sted, du kan være i Danmark. Og det var også derfor, jeg var tiltrukket af det i sin tid, da det var, jeg kom hertil. Og der så efterfølgende har været en masse fede oplevelser, det er jo kun endnu bedre, ikke? Selvom klubben ikke er den største i Danmark. Så det kræver, at man kan noget mere end bare én ting i fodboldverdenen nu. Men jeg får helt sikkert lov til det, jeg gerne vil i Nordsjælland. Og så håber jeg på, at det kan blive bedre i takt med, at jeg får flere minutter, og jeg føler mig mere og mere tilpas. Kasper Lorentzen, 24 år. Stadig ung. Flyvende.